og velkommen til modul 1 på HF Fjern Religion CCB, hvor jeg, som I kan se her, der hedder Anne, og Brian glæder os til at se jeres opgaver ret. Vi har allerede kigget på enkelte modul 0'er, og nu skal I i gang med modul 1. Og jeg har lavet denne her lille video for lige at fortælle jer, hvordan de enkelte moduler er bygget op. Som I kan se her ved siden, så er der jo 6 moduler på Religion CCB, og hver enkelt modul er stort set bygget op på samme måde. Først er der en overskrift med et emne, og så er der en lille indholdsfortegnelse, hvor der vil være en introduktion til modulet. Der står noget om formålet, der er en materialeliste, og der er nogle afleveringsopgaver. I stedet for bare at springe direkte til afleveringsopgaven, så vil vi egentlig gerne have, at I bruger lidt tid på lige at læse introduktionen til modulerne. Her får I lige lidt at vide om, jamen, hvad handler det her modul eller det her emne egentlig om? Hvad er det, I skal til at arbejde med, og hvad er det, I skal blive klogere på? Vi vil også gerne have, at I dvæler en lille smule ved formålet, fordi under formål kan I se, hvad er det egentlig, vi regner med, at I er i stand til, når I har løst de øvelser, der ligger inde på de enkelte moduler. Det er også de formål, I vil blive, prøvet i, når I skal til mundtlig eksamen i slutningen af forløbet. Der er også altid en materialeliste til modulet. Der får I sådan et overblik over, hvad er det for noget materiale, I skal bruge i forbindelse med det emne og det modul, I er i gang med. Noget af materialet, det vil komme fra nogle grundbøger, men langt størstedelen af materialet ligger som filer og er noget, vi har klippet ud fra nogle forskellige lærebøger. Det er ikke tanken, at I klikker jer ind på det her materiale herude på forsiden og går i gang med at læse. Når I skal i gang med at arbejde specifikt med det enkelte modul, så skal I egentlig herned i afleveringsopgaverne. Hvert modul har 2 delopgaver, en delopgave 1 og en delopgave 2. Faget Religion CCB er bygget sådan op, at vi regner med, at I bruger omkring 20 timer arbejdstimer, altså timer, hvor I både læser og skriver per modul. Det vil sige omkring 10 timer per delopgave. For nogen vil de der 10 timer jo være alt for lidt. Hvis I er langsomme læsere og måske ikke er så trænet i at skrive, så kan I regne med, at I skal bruge mere tid. Hvis I omvendt har haft religion før, og måske bare ikke fik det afsluttet med en eksamen, er hurtige læsere og er trænet i at skrive, jamen, så kan det godt være, at I kan klare jer med mindre tid. Men bare for at give jer sådan en idé om, jamen, hvor meget kræver det her egentlig arbejdsmæssigt. Hver delopgave har sin egen afleveringsdeadline, og de her deadlines, de fremgår af Ludus Web. Hvis I er halvårskursister og skal til eksamen i december måned, så er der så er afleveringsfristen mellem de enkelte delopgaver relativt kort, så er der nok omkring en uge, eventuelt lidt mere mellem I skal aflevere delopgave 1 og delopgave 2. Omvendt, hvis I er helårskursister og først skal til eksamen til sommer, til maj, så er I selvfølgelig næsten dobbelt så lang tid, måske endda endnu mere tid imellem de enkelte delopgaver. Uanset om man er halvårs- eller helårskursist på fjern, så er det nødvendigt, at man prøver at strukturere sin tid på en eller anden måde. Og det, der er styrende for, hvordan og hvornår I skal arbejde, det er selvfølgelig de afleveringsfrister eller deadlines, I har inde på Ludus. De fleste af jer er i gang med flere fag. I har ikke kun religion på B-niveau, I har måske også historie eller samfundsfag eller dansk eller hvad ved jeg. Og vi vil egentlig anbefale jer, at I prøver at lave et skoleskema for jer selv, sådan så I går lidt til og fra de enkelte fag, sådan så I måske arbejder med at få delopgaverne til religion på plads mandag, onsdag og fredag, og så om formiddagen, og så bruger I jeres eftermiddag på et andet fag, og ligesom I kan bruge tirsdagen og torsdagen på et tredje fag, eller hvordan I nu vil gøre det. Det er i hvert fald en fordel, at I ikke bare åbner opgaven, og så går i gang fra A til Z, afslutter den og går videre med næste.
delopgave. Det kan være en god idé at gå lidt til og fra, fordi så har man mulighed for sådan lige, hvad kan man sige, det man lige har lært i forbindelse med en øvelse, det har lige mulighed for sådan at synke ind, og man kan bedre huske det. Og der dukker måske nogle spørgsmål op i den der tid, der går imellem, at man kigger på de enkelte delopgaver. Så det vil vi altså kraftigt anbefale. Jeg går lige ind på delopgave 1, så jeg kan se, hvordan den er bygget op. Det er ikke alle delopgaverne, der er ens opbygget, men i alle delopgaverne er der en række forskellige øvelser. Her i modul 1, delopgave 1, der er der, så vidt jeg kan se, 3 delopgaver, og de ser ret forskellige ud. Den første, der skal I løse en quiz, og i den anden øvelse, der skal I skrive lidt i en boks omkring nogle tekstbidder, I skal analysere. Og i den tredje øvelse, der skal I faktisk skrive en sammenhængende tekstpræsentation af et resumé. Det er ikke alle delopgaver, der består af de samme øvelser, men der vil altid være forskellige typer af øvelser i de her delopgaver. Vi håber selvfølgelig, at I kommer rigtig godt i gang med modul 1, og så glæder vi os til at se jeres opgaver. Og vi glæder os til at møde jer, når vi engang når dertil. God fornøjelse.